Hvede handelsstrategi for 2014-høsten. Høsten står for døren, og hvedeprisen er presset i bund. Objektivt set er der lige nu risiko for, at høstpres kan tage bunden ud af hvedeprisen. Men der er også mulighed for, at hvedeprisen lige nu ligger tæt på bunden, og en ny optur derfor ligger foran os. Derfor er det nødvendigt for danske hvedeavlere med en handelsstrategi, der tager højde for begge scenarier. Vores strategiforslag til danske landmænd for hvedehøsten 2014 fremgår af den her efterfølgende videopræsentation. Inden vi kan komme med vores handelsanbefaling, er det nødvendigt at kigge i krystalkuglen med teknisk og fundamental analyse, så vi dermed kan få en indikation på, hvor hvedeprisen vil bevæge sig hen under og ikke mindst efter høst. Fundamental analyse. Vi starter her med at kortridse op, hvordan den fundamentale situation ser ud for den europæiske hvedepris. Der er lige nu både prissvage og prisstærke faktorer i hvedemarkedet, hvilket gør, at hvedeprisen er i tvivl om retning. Først de prissvage faktorer, herefter de prisstærke. Den europæiske hvedepris risikerer at blive svækket yderligere på grund af udsigten til en rekordhøst i Europa. Godt vejr, det vil sige en mild vinter og et lunt forår, har gavnet de europæiske afgrøder. Hveden står noget nær perfekt i hele Europa, og der er derfor udsigt til en kanongod europæisk hvedehøst i år. Derfor er der også risiko for, at høstpres kan få hvedeprisen ned i de kommende uger. Tidligere på året var der bekymrede miner omkring konflikten mellem Ukraine og Rusland. Markedet frygtede, at en af verdens største hvedeeksportører, det vil sige Ukraine, ikke ville kunne få deres hvede ud på verdensmarkedet som konsekvens af den her konflikt. Men nu er der faldet ro på igen, og udsigten til en stor ukrainsk hvedehøst kan derfor igen sætte den europæiske hvedepris under pres i de kommende uger. Men på den prisstærke side, så er udsigten til en europæisk rekordhøst af hvede allerede den dag i dag indkalkuleret i prisen, som vi ser. Det vil sige, at markedet allerede nu har reageret på udsigten til en rigtig god hvedehøst i Europa. Derfor må der ikke gå meget galt med høsten, før en stemningen vender og hvedeprisen igen begynder at stige. Blot en smule tørke i de kommende uger, eller måske en smule høstforsinkelse på grund af nedbør, vil således kunne få køberne af hvede i markedet i hobetal, og dermed resultere i nye store prisstigninger under høst. På den lidt længere bane er der desuden frygt for, hvad El Niño kommer til at betyde for den globale afgrødeforsyning. Specielt produktionen af malaysisk palmeolie og australsk hvede kan blive ramt af det, der potentielt kan blive den værste El Niño i mands minde. Lige nu vurderes det, at der med 70% sandsynlighed vil opstå en El Niño som en konsekvens af det varmeste forår nogensinde. Hvis El Niño bliver en realitet, vil det kunne styrke afgrødepriserne på lang sigt. Fundamentalt set kan vi derfor konkludere, at der er risiko for kortsigtet prisfald grundet høstpres. På lang sigt er der derimod grobund for nye gode prisstigninger. Med teknisk analyse vil vi nu kigge på de mulige prisscenarier, som hvedeprisen kan stå overfor i forbindelse med årets hvedehøst. Som det fremgår her, var hvedeprisen først inde i en nedtrend i perioden 2012-2013. Der var tale om en forholdsvis kraftig nedtrend. Herefter gik hvedeprisen ind i en sidelæns konsolidering, det vil sige usikker bevægelse op og ned. Denne konsolidering er hvedeprisen stadigvæk inde i den dag i dag. Konsolideringen går fra støtte nede ved 180 euro og op til modstand ved 240 euro. 2 gange i løbet af 2014 har hvedeprisen forsøgt at bryde op over intervallet, og 2 gange har hvedeprisen derfor forsøgt at gå i optrend. Begge gange var det i forbindelse med den uro, som der var i Ukraine. Men
hvedeprisen har endnu ikke haft held med for alvor at bryde op over intervallets modstandsniveau ved 220 euro. I stedet er hvedeprisen brudt tilbage i intervallet, og hvedeprisen ligger nu tæt på intervallets støtteniveau ved 180 euro. De 180 euro udgør desuden massiv støtte i nedadgående retning. Derfor vil hvedeprisen få svært ved at bryde under de 180 euro. Hvis den igangværende test, som hvedeprisen lige nu har af de 180 euro, bliver afvist, jamen så har vi efterfølgende mål oppe ved psykologisk modstand ved 200 euro. En eventuel afvisning af støtte ved 180 euro og efterfølgende bevægelse til 200 euro kan bruges som afsat til delsalg af årets hvedehøst. Hvis hvedeprisen herefter også kan bryde op over psykologisk modstand ved 200 euro, så ligger næste mål efterfølgende oppe ved intervallets modstandsniveau på 220 euro. En fortsat opstigning til 220 euro kan derfor anvendes som afsæt til endnu et delsalg af hvede. Hvis også 220 euro bliver brudt, så fremkommer der desuden en stor bundformation, magen til den, som vi så tilbage i 2012. Denne bundformation, det vil sige et eventuelt brud over 220 euro, vil efterfølgende betyde, at målet ligger oppe ved 260 euro som minimum. Ved brud op over 220 euro bør du derfor afvente yderligere salg af hvede. Gå herefter efter et salg i ca. 260 euro. Hvis nu, at hvedeprisen alligevel ikke afviser det massive støtteniveau ved 180 euro, og i stedet bryder under dette kritiske niveau, så fortsætter hvedeprisen i nedtrend. Et eventuelt brud under 180 euro vil således frembringe et fortsættelsesmønster, der herefter har mål som minimum nede ved 140 euro. Ved brud under 180 euro fremkommer der derfor et signal til delsalg af hvede. Men hvis hveden bryder under 180 euro i forbindelse med høst, så forventer vi, at den igen vil stige i pris allerede til efteråret, når høstpresset engang er slut. Derfor anbefaler vi kun, at du delsælger hvede ved brud under 180 euro. Kigger vi på den tekniske indikator, som hedder RSI, så signalerer den, at hvedeprisen er oversolgt. Således ligger RSI-indikatoren på et meget, meget lavt niveau, faktisk på samme lave niveau, som vi har set tilbage i 2011, også i 2013, inden hvedeprisen igen er begyndt at stige. RSI signalerer derfor, at hvedeprisens muligheder i nedadgående retning er begrænset. Det fører os videre til en teknisk konklusion på hvedeprisen. Teknisk er mulighederne i nedadgående retning små. Selvom hvedeprisen falder grundet høstpres, så forventer vi prisstigninger allerede igen til efteråret. Konklusion og handelsstrategi. På baggrund af den netop gennemgåede fundamentale og tekniske analyse, kan vi nu komme med vores konkrete handelsanbefaling og forslag til handelsstrategi for hvedehøsten 2014. Kigger vi på hvedeprisen i det store perspektiv, så bevæger den sig i et stort prisinterval gående fra støtte ned ved 180 euro og op til modstand ved 220 euro. Så længe hveden ligger inde i dette prisinterval, så er hvedeprisen usikker om retning. Derfor er vores anbefaling lige nu, her inden høst, at du afventer salg af hvede. Alt afhængig af, om hvedeprisen bryder under 180 euro eller afviser den nedadgående test af dette kritiske støtteniveau og igen begynder at stige, så anbefaler vi følgende handelsstrategi for 2014 høste. Første scenarie. Hvedeprisen stiger under høst. Hvis hvedeprisen afviser den nedadgående test af 180 euro og begynder at stige i pris, så vil et niveau omkring først 200 euro kunne bruges som afsæt til delsalg af hvede. Vi anbefaler i givet fald, at du sælger op mod 25% af årets høst ved en pris omkring 200 euro.
En eventuel fortsat bevægelse mod 220 euro vil herefter frembringe endnu en mulighed for at delsælge lidt hvede. Vi anbefaler i givet fald, at du sælger yderligere 25% af årets høst ved en pris omkring 220 euro. De sidste 50% anbefaler vi, at du afventer at sælge, som der efter høst er gode muligheder for nye prisstigninger. Det andet scenarie, hvedeprisen falder under høst. Bryder hvedeprisen under kritisk støtte ned ved 180 euro i forbindelse med den kommende høst, så får vi et signal til, at hveden i første omgang skal bevæge sig ned imod 140 euro. Et brud af den europæiske hvedepris under 180 euro frembringer derfor et signal til delsalg af hvede. Vi anbefaler i givet fald, at du sælger 25-50% af årets hvedehøst. De sidste op imod 50% hvede anbefaler vi, at du afventer at sælge, eftersom der efter høst er gode muligheder for nye prisstigninger.